Godmorgen og velkommen til morgensang på denne her dejlige søndag. Jeg har selv taget et af mine søndags slips på, og så skal det jo nok gå alt sammen. I dag der tager vi blandt andet hul på en af påskens super, super smukke salmer. Men det når vi først til om et øjeblik, når vi lige har varmet op, så kom op og stå en gang. Og i dag der skal jeg bede om lige at klappe jer selv på den ene arm, og ud på hånden, og tilbage igen, og på den anden arm, duk, duk, duk. Bare klap til. Så får I lige vækket kroppen her. Og så på ribbenene kan I lige tromme lidt. Og på det ene ben og ned på foden. Og banke, banke, banke på foden her. Og benet op igen. Og det andet ben. Husk at trække vejret. Og lige på foden. Man kan lige slå sig selv i numsen. Det er der ikke så mange andre, der gør i øjeblikket sikkert. Og så lige sådan her. Til sidst. Herligt. Så suger I luft ind gennem sugerør sammen med mig. Kom. Og holder vejret med åben hals. Og prøv at blive ude, lad være med at falde sammen, når I sammen med mig siger. Sådan der. Sug luft ind gennem sugerøret igen. Og giv slip. Godt. Jeg siger. Nå, værsgo. Nå, nå. Så det er jer. Så det er mig. Nå. Nu. Nu. Jeg siger den her lyd. Ah, ah, ah. Værsgo. Og ah, ah, ah. Vi skal synge Hel dig, frelser og forsoner. Den har nummer 192 i salmebogen, og den står også i højskolesangbogen på nummer 279. Undervejs, det er jo en stor, stor romantisk salme fra 1800-tallet. En stor, stor bred melodi og en super smuk tekst, som jo altså hører til påsken. Så vi tager lidt forskud på det. Få trukket vejret undervejs. Hver eneste gang, I har mulighed for det, efter hver linje, få lige trukket vejret rigtig godt, så I kan gjalle i denne her fantastisk smukke salme. Floden, som kan klippe og vælte.
som kan isbjerg smelte, som kan blodskyld svætte af. Du som har dig selv mig givet, lad i dig mig elske livet, så for dig kun hjertet banker, så kun du i mine tanker er den dybe sammenhæng. Skønt jeg må som blomsten visne, skønt min hånd og barm må isne, du jeg tror kan det så mage, at jeg døden ej skal smage, du betalte syndens sold. Ja, jeg tror på korsets skåde, gør det fejl så af din nåde, stå mig din og fjenden frister, ræk mig hånd og øjet brister, sig vi går til paradis. Tusind tak for alle de fantastisk dejlige sangforslag, som I sender til os. I kan tro, at vi læser dem alle sammen, og vi prøver at vælge de sange og salmer, som allerflest af jer har peget på. Sangforslagene kan I stadigvæk sende til DR Pigekorets Facebook-side og på e-mail til morgensang@dr.dk. Men jeg har nu alligevel modtaget et godt gammeldags brev, og det kommer fra Amalienborg og er underskrevet af kronprinsesse Mary. Der står: kære Philip Faber, i disse dage mærker vi alle, hvor meget familie, venner og andre sociale relationer betyder for os, og hvad det gør ved os, når den del af vores liv mangler. Fællesskaber er, som vi ved, enormt vigtige for os hver især. Det ligger dybt forankret i den danske kultur at samles om sang, og fællessang om morgen minder os om, at fællesskaber fortsætter, selvom vi ikke kan være sammen lige nu. Jeg har ønsket sangen Solen er så rød, mor. En smuk godnatsang, som handler om de spørgsmål, børn kan have lige inden de skal sove. Og lige nu har børn særlig mange spørgsmål og bekymringer. Det er også en sang, vi har sunget om aftenen hjemme hos os, og en sang, vi holder meget af. Tak for det fine initiativ, som styrker vores fællesskab, når vi har mest brug for det. Mary. Og jeg er sikker på, at vi deler de følelser, mange af som kronprinsessen beskriver her. Og jeg er også ret sikker på, at vi er rigtig mange, som også, ligesom de åbenbart har hjemme hos kronprinsessen, et nært forhold til Solen er så rød, mor. Så lad os synge den. Solen er så rød, mor, og skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor, og dagen gået bort. Reven går derude, mor, vi låser vores gang. Kom, sæt dig ved min pude, mor, og syng en lille sang. Himlen er så stor, mor, med klare stjerner på. Hvem mons tro der bor, mor, på stjernen i det blå? Tror du der er drenge, mor, der kigger ned til mig? Og tror du de har senge, mor, og sover ligesom jeg? Hvorfor bliver det nat, mor, og kom?
ternerne har ingen sted at bo. Og hør, nu synger stjernerne, de synger mig til ro. Tusind tak for det fine sangønske, og tusind tak til jer derhjemme for, at I sang med. Jeg håber, vi ses igen til morgensang i morgen, hvor det er jo blevet mandag, selvom det er svært at kende forskel på dagen i den her underlige tid. Og i morgen, der sender vi 8:05 samme sted. Tak for nu.